Og der er mere uhygge på vej efter pausen, hvor vi skal til Madame Tussauds voksmuseum. Ikke for at se på voksfigurer, men for at jagte ånder. Jagten på ånder kommer lige om lidt. Prøv Jackie Warners nye slankekur. You guys are in this as a group. I'm gonna kick your asses. Det er enkelt. Din morgenmad består af pinsler. Come on, move! Get on that treadmill! Smerte til frokost. Someone, hurry up! Og tårer til aftensmad. I'm invested, and I want to see it through. Det er hårdt, hvis du vil opnå vægttab, der virker. Premiere søndag kl. 21 på TV3 Puls. Well, maybe now you'll have the money and the glory. It's sexy, and it's what they want. Den prisbelønnede serie er tilbage. Mere ro. You can all go straight to hell. Og mere kontroversiel end nogensinde før. Tredje sæson af Mad Men starter søndag kl. 22 på TV3 Puls. Jamen altså, hvad nødder der over 1000 film at vælge imellem, hvis de alligevel vælger at se dem enten over mobil eller over PC? Ja, det er lige moderne nok, da. Ja, som parabolkunde hos Viasat kan du se TV3, hvor det passer dig. Hvad enten det er på mobilen, tabletten, PC'en eller TV'et. Der er ingen ekstra regning. Det kræver bare, at du tilmelder dig på nettet. Så får du samtidig fri adgang til Viaplay. Og hvad bliver det næste? En telefon uden ledning? Det findes sgu da allerede. Skynd dig til Elgigantens rablende lave priser. Elegant HTC Incredible S med 8 megapixel kamera og uden abonnement til 1999 bare 500. Vi vil være billigst. Husk at spille Lotto i dag. For på lørdag er der hele 20 millioner i første præmie og trumfpuljen til et eller andet heldigt asen. Tænk, hvis en du kender vandt. Betal for meget for glasene. Køb stel fra 795 hos Louis Nielsen. Så koster glas med glidende overgang lige nu 0 kroner. Enkelt styrkeglas, altid 0 kroner. Spar hvor det for alvor kan mærkes. På glasene. Norwegians gigantiske nytårsudsalg er i gang. Og du kan rejse ekstra billigt til mange af vores destinationer. Bestil nu på Norwegian.com. Vores Chicken McNuggets er skåret af kyllingebryst. Kyllingebrystet skæres til små stykker, som marineres og derefter formes til McNuggets. De færdigformede McNuggets paneres og friteres i raps- og solsikkeolie. Sådan bliver et kyllingebryst til en gylden Chicken McNugget. Som alle andre holder vi åbent hus hos Kia, og de gode tilbud holder i kø. Lige nu kan du spare 25.000 kroner på en Ceed. Med EcoDynamics, energimærke A, 22,7 km på literen og 7 års garanti. Spar op til 25.000 kroner på en Ceed, eller oplev den nye Rio og Picanto. Kom til åbent hus og udsalg hos Kia. Kia. The power to surprise. Jeg må indrømme, jeg var meget i tvivl. Vi var alligevel sammen hele tiden, så efter et halvt års tid, så blev vi enige om at sælge hver vores lejlighed og flytte sammen i en ny. Ja, hans møbler er lidt klodset, men der skal være plads til os begge. Som Danmarks største mælerkæde har EDC hjulpet unge par og mange andre godt videre. Disneyland Paris fejrer 20 års fødselsdag. Bestil ferien senest 1. februar og få hele pension med i prisen kvitterfrit. Og tag børnene med uden at betale ekstra. Bestil nu og lad festen begynde. IKEA præsenterer 97, 98, 99. Nu kommer jeg. Testen. 97, 98,
IKEA. Kvalitetstestet af hverdagen. Det er sikkert ikke særlig tit, at præsident Obama ser fjernsyn, men når han gør det, så er det hitserien Mad Men, han ser. Det kan du også, for serien er tilbage på søndag aften kl. 21 her på Puls. Lige nu, Jagten på Ånder.